Her ses et eksempel på mønstre og hest til kåring. Det anbefales altid, at mønstreren bærer ridehjelm. Hesten skal bære transe, meget gerne med kliktøjler, det ses dog ikke her. Hestens katalognummer bæres i et stævnenummer, og hesten er flettet. Selve mønstreren har en passende farve trøje på i enten blå eller hvid. Der bæres hvide bukser samt sikkerhedsstøvler eller løbesko. Handsker og pisk er valgfrit, men anbefales dog. Her ses eksempel på kliktøjler. Første punkt på dagsordenen til en kåring er at få målt de fremstillede heste. Dommerne vil måle hestens stangmål, båndmål, gjordmål og pibemål, ligesom at der kan udtages DNA, hvis der skal laves afstamningskontrol. Næste punkt er mønstring på fast bund. Her ses en skitse over, hvordan mønstringsbanen på fast bund vil se ud. Banen her foregår i en lige linje frem og tilbage. Videoen kan sættes på pause, hvis dette skal nærstuderes. Her har vi lavet et eksempel på, hvordan mønstring på fast bund foregår. Hest og mønstre traver op mod dommerne i en lige linje, hvorefter de stiller sig op. Hesten skal stilles på en måde, så det benpar, der vender væk fra dommerne, peger lidt mod hinanden, så dommerne har syn på alle 4 ben. Samtidig skal hesten ikke stå for understillet med forbenene. Dommerne vil formentlig bevæge sig rundt om hesten for korrekt at kunne vurdere benstilling, symmetri og hestens eksteriør og muskelsætning. Når dommerne har set hesten stående, vil de bede mønstreren om at fremvise hesten i skridt. Der skridtes herefter halvdelen af banens længde ned i en lige linje, hvorefter at mønstreren og hesten vender retur. Her er det vigtigt, at hesten bevæger sig uafhængig af mønstreren, og at mønstreren f.eks. ikke går og skubber til hestens skulder. Dette gør det lettere for dommerne at kunne vurdere, hvordan hesten afvikler skridten, og hvordan benstillingen ser ud i bevægelse. Herefter giver dommerne tegn til mønstreren om, at mønstreren gerne må fremvise hesten i trav. Der traves i banens fulde længde, hvorefter der vendes retur. Og her gælder det samme som for skridten, at hesten skal trave lige og så uafhængig af mønstreren som muligt. Dommerne vil her især lytte efter travens regelmæssighed og rentaktede bevægelse. Nu stilles hesten an igen, og her bliver mønstre og hest stående, til dommerne er færdige med at lave deres vurdering og siger tak. Herefter løber hest og mønstre ud af den vej, de kom ind. Her ses et eksempel på, hvordan hesten skal stilles op fra dommernes synspunkt. Læg mærke til, at mønstreren har tøjlen i venstre hånd. Her ses et ridehus, som det ser ud til en kåring. I midten ses trekantbanen, hvor der skal mønstres. De 2 blå firkanter markerer områderne, hvor der står piskeførere eller fotografer. Inden den fremstillede hest skal fremvises individuelt i ridehuset, samles hele holdet i den bestemte aldersgruppe. I dette tilfælde er det et 4-årshold, og her vil hele holdet gå rundt i ridehuset, så dommerne får et overblik over, hvad det er for nogle heste, der er i holdet. Ved den individuelle fremstilling starter mønstre og hest med at trave op til dommerne, så hestens venstre side vender mod dommerne. Hesten stilles derefter an, ligesom på fast bund, og nu fortsætter dommernes bedømmelse af hesten. Det er lidt med forskel, om dommerne ønsker at se hesten løs i ridehus først, eller ønsker at se mønstring først. I dette tilfælde ønsker de at se hesten løs i ridehuset før mønstring på trekantbanen. Herefter trækker mønstreren ind på midten af banen og løsner hesten. Og det er her, at kliktøjlerne kan være en fordel for at spare tid. Når hesten er løs, handler det om, at den skal vise sin trav og galop på bedst mulig vis.
Det er en fordel, hvis hesten hjemmefra har lært at skifte volte ind over midten, så dommerne kan bedømme hesten på begge sider. I Frederiksborgforeningen har vi i ridehuset 2 piskeførere, som står med blå trøje i hver sin firkant. Piskeførernes opgave er at guide hesten rundt på begge volter og virke som en hjælp til, at hesten hverken løber for hurtigt eller for langsomt. Man ønsker altså her at se hestens maksimale bevægelse. Det er valgfrit, om man ønsker selv at fungere som den ene piskefører, eller om man ønsker at gøre brug af begge piskeføreres hjælp, når hesten er løs. Når dommerne har lavet deres vurdering af hesten løs, beder de om, at hesten bliver indfanget igen. Herefter går mønstreren hen og sætter tøjlerne på hesten. Nu starter mønstring på trekantbane. Man starter for det meste, eller næsten altid, med at løbe ind fra det hjørne, som er til højre fra dommernes synspunkt. På denne måde har hesten sin venstre side mod dommerne. Hesten stilles herefter an, og når dommerne mener, at de er klar, beder de mønstreren om at vise hesten i skridt. Der skridtes i en trekant, der er cirka halv størrelse af den store trekant, som blomsterkasserne i begge hjørner markerer. Når skridttrekanten er færdig, skal hesten fremvises i trav. Mønster og hest traver herefter ned til hjørnet af den store trekant. Hesten tages i skridt, hvorefter der vendes om hjørnet. Så traves der igen, og her er det vigtigt at bide mærke i, at det ikke handler om at komme hurtigst ned i den anden ende, men handler om at få vist hestens kvalitet i traven bedst muligt. Der vendes om hjørnet igen i skridt, hvorefter der traves tilbage mod dommerne. Når alle heste i holdet har lavet deres individuelle fremvisning, samles hele holdet i ridehuset til oprangering. Her vil dommerne stille sig ind på midten og rangere, i hvilken rækkefølge hesten skal gå ud fra deres kåringsbedømmelse. Når dommerne har taget deres beslutning, vil de bede hesten, som de mener skal gå fløj, altså hesten med den bedste kåringsbedømmelse, om at trække op foran. Ligeledes vil de gøre med de resterende heste i holdet. Det er vigtigt at huske på, at selvom ens hest ikke går fløj, så er det stadig den samme hest, man tager med hjem, som man er kommet med. Og at en god hest også måles på mange andre parametre end en god kåringsbedømmelse. Til slut på dagen samles alle de fremstillede heste i ridehuset til karakteristik og præmieoverrækkelse. Her stilles hestene op, ligesom det ses på billedet i oprangeringsorden. Konsulenten fra SEGES eller en af dommerne vil herefter præsentere karakteristikken, altså dommernes beskrivelse og karaktererne for hver enkelt hest. Det er også her, der udnævnes dagens bedste hest, føl eller plag. Man er altid velkommen til at henvende sig til dommerne efter karakteristikken for at stille spørgsmål til bedømmelsen af ens hest. Tilbage er der kun at ønske held og lykke, og vi ses til kåring.